Den kolde krig. Sovjet har detaljerede planer om invasion af et fremmed land. Alt er godkendt på højeste sted. Det kan sættes i gang når som helst. Det handler om Danmark. Læs om hvorfor, hvor og hvordan Warszawa-pagten ville invadere Danmark. Køb Berlingske Tidende på søndag. For kaffe er råvaren altafgørende. BKI luksuskaffe er blød og fyldig i smagen. Lavet af de fineste bønner fra Colombia, Brasilien og Mellemamerika. BKI. Kaffen alle kan lide. Nogen ser en smuk bro. Det gør vi også. Men vi ser først og fremmest en mulighed for at komme hurtigere og mere sikkert fra A til B. Sådan tænker vi også, når vi designer biler. Så ser du en bil som noget, der nok skal pusses og beundres, men også bruges, så er den nye Vectra Wagon lavet til dig. Den er som skabt til at blive brugt af mennesker med mod på livet. Den nye Vectra Wagon. Brug den. Kom til premiere hos Opel-forhandlerne i weekenden fra 10 til 15. Rexona 24-hour intensive. Perfekt til dage, hvor livet kan føles som et forhindringsløb. Rexona 24-hour intensive. Frisk hele dagen. Pavarotti and Friends for War Child. Pavarotti and Friends for War Child på CD, MC og video. Det går helt forrygende med Hassan Al's karriere. Måske så de, da han debuterede for et par måneder siden ude i et lille indianerreservat med bare 100 betalende tilskuere. Den anden kamp er flyttet her til Miami. Der kan sidde 2.000, og det kommer der, for der er nemlig fuldstændig udsolgt. Med på plakaten er et af de nye og store navne i sværvægtsboksning, det er Shannon Briggs. Han har bare et enkelt nederlag i 26 kampe, og han har mødt mange af de rigtig gode faktisk. Og som altid ved sådan nogle begivenheder, så kommer der mange kendte blandt publikum. Faktisk har de lige sendt en limousine afsted for at hente Mike Tyson. Så hvorfor ikke bare lægge konen i seng og finde chipsene frem, og lægge benene op og gøre klar til boksning klokken 2. Men inden den amerikanske boksen at rulle over skærmen klokken 2, sidder Henrik Balling klar med Danmarks officielle album top 20 liste. Det sker i Puls 01.40. Nu skal vi møde ham her, vores nye antihelt, Dogman. I dag på en noget vanskelig og ikke helt ufarlig mission. Det kan vist kun gå galt.